Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en empties video. Det er ikke så lang tid siden jeg lavede en, men jeg er lidt bagud med dem, fordi de skulle egentlig komme først i måneden. Jeg tænkte at jeg ville komme af med det her skrald, som jeg har samlet i april måned. Og der er selvfølgelig ikke talt det med, som jeg brugte op i maj måned. Ligesom jeg har gjort alle de andre gange med mine opbrugte produkter i år, så vil jeg fortælle, hvor meget jeg har brugt op for, altså hvilken værdi alle de her produkter de har, som der er nede i min fine kasse. Som ser sådan her ud. Hvis I kan se det på den der thumbnail, som jeg har lavet. For april måned, der har jeg brugt op for 958 kroner, og det er lidt rundt regnet, så det er lidt nemmere at gøre med. 958 kroner har jeg brugt op for i den her måned, og det synes jeg er virkelig, virkelig godt comeback i forhold til sidste måned, hvor jeg kun brugte op for 350 sådan cirka. Så det synes jeg er meget godt gået. Det er rigtig, rigtig motiverende, at jeg har brugt op for så meget, så nu glæder jeg mig til at se, hvordan den næste måned går, om det kommer til at gå sådan her, ligesom jeg har gjort indtil videre. Men jeg vil i hvert fald bare begynde med make-up'en, fordi det er det, der er sjovest. Hvis vi tager en ting, som der ikke har været med i min Finish Fiber Cinco de Mayo, som primært er make-up ting, så er det min Benefit The Real Mascara. Og det her, det er nok en af mine top 5 mascara. Det er ikke min nummer 1, det er helt sikkert, men den er virkelig, virkelig god. Og den er også dyr. Lad os sige det sådan. Den koster omkring 200 kroner, hvilket er dyrt for mascara. Men jeg synes bare, den er rigtig, rigtig god, og den separerer mine vipper rigtig godt. Og den holder på mine vipper personligt. Jeg har nogle meget, meget besværlige vipper, som der kører op og ned, som ikke rigtig er styrlige. Men den her, den er faktisk god til at styre dem, selvom den ikke er vandfast. Vandfast mascara er den, der er bedst til mine vipper. Børsten, den ser sådan her ud. Og som der alle ved, hvis I kender den her mascara, så har den nogle meget spiky nogen ude på enden, og så er den meget stor generelt, og man skal passe på, at man ikke får den i øjet. Jeg har gjort det et par gange nu, men det er virkelig kun et par gange i forhold til, at jeg brugte den her i 3 måneder. Det er en god mascara. Den separerer, den giver fylde. Det er en god mascara. Den er bare pricey, men den er oppe på top 5. Så hvis I vil have en top 5 mascara, så kan jeg godt lave det på et tidspunkt, fordi jeg begynder at komme igennem en nok mascara til, at jeg faktisk næsten har 5 mascara, som er min top 5. Så kommer vi til min Finish Fiber Cinco de Mayo, og der er den første, det er min foundation, som I nok havde regnet ud, hvis I har set min depotting video, og også min finale for min Finish Fiber Cinco de Mayo. Men det her er min foundation, jeg har brugt op, og den er fra L'Oréal, og det er deres Perfect Match Foundation, som i Danmark hedder True Matte Foundation. Det er virkelig, virkelig mærkeligt, at den gør det. Men det her var en fin foundation. Ikke en af mine yndlings, men den var heller ikke dårlig. Den var patchy i forhold til, hvilken primer du brugte. Jeg brugte f.eks. min Nivea Men Aftershave Balm rigtig, rigtig tit med den her, og den lå så flot på huden. Det er en god foundation. Den koster bare 145 kroner, så den er lidt pricey for en drugstore. Og jeg kan bedre lide min foundation fra Rimmel for eksempel, så den vil jeg hellere købe over den her. Men det var en god foundation, det er den, men jeg synes bare ikke, den er hypen værd. Fordi den er virkelig, virkelig hyped, synes jeg. Jeg vil bare ønske også, at farven den var lysere, fordi den her den er meget, meget mørk. Og det er den lyseste farve. Jeg har den i Vanilla N2. Det er den lyseste farve, og den er stadigvæk for mørk til mig. Og jeg er jo, som I nok alle sammen ved kan se på mine videoer, bleg. Så har jeg den her læbestift. Jeg har brugt en læbestift op. Det er meget, meget stor for mig. Men det her, det er en fra The Color Workshop, og det er jo den her lilla en. Jeg prøver at se, om jeg kan få det swatched her. Den skraber min hud. Så der er ikke noget tilbage, men det er den her farve, og det er sådan en lilla pink farve. Ikke noget, jeg vil købe igen sådan lige umiddelbart. Og den her, den stainer mine læber, så den var i hvert fald på sin sidste ben, at den skulle bruges op. Så det har jeg nu, og jeg er meget, meget stolt af mig selv, at jeg har brugt en hel læbestift op. Jeg ved ikke, om den farve, den klæder mig helt vildt meget, men jeg har brugt den i min hverdags makeup rutine, som jeg vil linke heroppe og nede i beskrivelsesboksen. Jeg ved ikke, hvor mange kort der kan være deroppe mere, men alle videoerne vil være linket nede i beskrivelsesboksen, hvis det er. Så har jeg brugt en Maybelline Color Tattoo op, og prøv lige at overveje det. Jeg har brugt den her op. Prøv at se. Den er så flot. Den er helt tom, og jeg vil helt sikkert genbruge den her lille container til, hvis jeg skal depotte et eller andet. Jeg skal faktisk depotte en foundation lidt. Jeg er så excited over, at jeg har brugt den her op, fordi det gør man virkelig ikke særlig tit. Det her, det var den i Eternal Gold, og det var bare en helt guldøjenskygge, cremeøjenskygge. Men jeg kunne ikke tænke mig at købe den igen, fordi at den var sådan lidt patchy i det. Jeg ved ikke, om det bare var min, der var mærkelig og var ved at blive gammel og sådan noget. Men jeg kan bedre lide, at jeg har sådan en enkel base, og så er det mine øjenskygger, der går igennem i stedet for med farven. Jeg kan godt lide en sølv base, eller min Color Tattoo i ovnen og bronze, der er sådan en kobberfarve. Ellers så kan det bare være en almindelig cremefarvet base, så øjenskyggerne står ved.
Så jeg vil ikke købe den her igen, men jeg vil i hvert fald gå ind i det her cremeøjenskygge. Måske noget Paint Pot fra MAC, jeg ved det ikke rigtigt. Men jeg vil ikke købe den her igen, men jeg vil nok købe nogle andre igen. Det her, det er en parfume, den kan nok ikke under make-up-kategorien, men det var en del af min Finish Fire by Cinco de Mayo. Og det er den her parfume fra Soltan, og det er deres White Pearl parfume. Jeg badede i den her, så det er derfor, jeg kunne bruge den op på 3 måneder. Men den holdt ikke så lang tid på min hud, hvilket er virkelig, virkelig ærgerligt. Men det var en rigtig, rigtig god duft. Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad man skal kalde den. Det var en meget frisk og lidt tung duft. Det er lidt mærkelig blanding, men det var en god og sådan en meget moden dameduft, synes jeg. Og den var rigtig, rigtig flot. Så jeg vil også gemme den her indpakning, for jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig flot til at bare have stå fremme til pynt. Og den vil jeg ikke købe igen, fordi at den ikke holder på mig, og det er ikke det, jeg vil gerne have en parfume, der holder på mig, så jeg kan sådan sige, du har parfume på. Det kunne jeg ikke med den der, når den forsvinder efter en time alligevel. Jeg elsker at tage den nu. Jeg har den her eyeliner, jeg har ikke brugt den op, som I kan se, fordi der er en hel del tilbage, men låget det er fuldstændig ødelagt, hvilket gør, at den her den er tørret ud. Den er knækket. Der ryger det her lille stykke af. Den er bare tørret ud og knækket og bare ikke det værd. Og den giver ikke særlig meget farve-payoff. Måske når jeg laver en swatch, så er den rigtig god, men når jeg prøver på min øjne, så trækker den bare mine øjne, og det gør bare ondt, og det gider jeg ikke bruge min tid på. Så jeg vil hellere bruge nogle eyeliner, der faktisk giver noget payoff med farve, i stedet for den her. Så den smider jeg bare ud. Så ja, det er ikke noget, jeg vil bruge min tid på. Jeg ved ikke engang, hvad jeg mærker det fra, for det står ikke på den mere. Så jeg har haft den i lang tid. Nok derfor, den der ikke kan give noget farve mere. Så er det videre til noget. Vi tager hudpleje, fordi der er kun én ting. Jeg har brugt nogle renseservietter op, og de her de er fra Isana. Ja, det er bare nogle renseservietter, jeg har købt i Rossmann til €1 eller sådan noget. Men der er i hvert fald noget maljeolie i den her, og de dufter sådan. Det med. De dufter meget parfumeret, så jeg kunne ikke tænke mig at købe den her igen. Men det var god ting at prøve lidt noget andet end den fra Baby, som jeg er virkelig, virkelig vild med, som jeg bruger lige nu. Nej, jeg kunne ikke tænke mig at købe dem her igen, fordi de er så parfumerede. Jeg kan ikke rigtig lide at bruge alt det der parfume i mit ansigt. I se, hvor højt parfume det står på det her. Okay, parfume det står ikke sådan mega højt op på den her ingrediensliste, men der er parfume i, og det er jeg ikke så glad for at putte i mit ansigt, når det gælder renseservietter. Så dem kommer jeg ikke til at købe igen. Så har jeg brugt sådan en herop, og det tænker nok, hvad er det? Det er en bund af nogle vatrumbriller, jeg har købt i normalt til 20 eller sådan noget. Og der var omkring de 200 i, og jeg har ikke flere tilbage, så jeg har lige købt en ny pakke. Eller jeg har sådan 10 eller sådan noget tilbage, men jeg gad ikke gemme den her bare for det. Så jeg har brugt dem herop, og det er bare vatpinde. Så det vil jeg bare lige vise. Jeg har faktisk brugt vatpinde op sådan en gang om året eller sådan noget. Jeg tror, jeg købte dem der i maj sidste år. Jeg tror faktisk, det er et år siden, jeg købte dem der. Og de er først lige brugt op nu. Så det er meget godt gået, synes jeg. Mig og Camilla, min roomie, vi har brugt den her håndsæbe op. Den er fra Today, og der er mælk og honning i. Så det er bare en håndsæbe, vi har købt hernede for en €1 eller sådan noget, så det er mega billigt. Men den er nok også den sidste, jeg kommer til at se, fordi at jeg vil hellere købe i sådan nogle poser, som jeg kan fylde op, fordi jeg har sådan en sæbedispenser. Så den vil jeg hellere købe, og de koster lige så meget, og der er mere i end den her. Så har jeg en deodorant, og jeg er faktisk god til at gå igennem deodoranter i år. Jeg plejer ikke at være så god til det, jeg ved ikke hvorfor, for jeg bruger det hver dag. Men den her, den er fra Rexona, og det er deres Shower Clean 24 timer deo. Det er bare en deodorant, og den var fin nok. Den smittede ikke af eller sådan noget, hvilket jeg godt kunne lide, at den tørrede sådan okay hurtigt. Om den holdt mig sådan ren, så jeg ikke eller sådan lugtede i løbet af dagen, det ved jeg ikke. Det var en fin størrelse, og så er der 0% aluminiumsalt i, eller sådan noget. Salse, det ved jeg ikke. Det var en fin deo. Det er bare lidt dyr, så jeg vil hellere købe dem til 10 kroner, der gør det samme. Kind of. Så har jeg en shampoo fra Garnier, og det er deres Fructis Nordic Hair Care Pure Volume til fint og flat hår. Jeg har fint hår, jeg har flat hår. Den gjorde okay job. Det kan godt ske, det er faktisk en balsam. Jo, det er balsam, undskyld. Jeg har også brugt shampooen op nu, men den kommer i min næste MTS, fordi jeg brugte den i maj. Den er der, jeg brugte den i april. Og jeg ved ikke, hvorfor man går igennem balsam hurtigere end shampoo, for jeg bruger lige så meget. Så det synes jeg er mærkeligt. Ja, og der er jo ligesom det samme i, så jeg synes, det er virkelig, virkelig mærkeligt, at det er sådan, det hænger sammen. Men det var en fin en. Jeg vil gerne eksperimentere lidt med nogle andre, så jeg ikke bruger de samme
sådan igen og igen, fordi mit hår det kan hurtigt vende sig til det. Det har jeg prøvet før, så jeg vil hellere prøve noget nyt, men det var en fin nok. Så hvis du godt kan tåle Garnier, så er det en fin shampoo og conditioner dem her. Og så er de også okay billige, det koster kun sådan 35 kroner eller sådan noget, måske lidt mindre. Så har jeg brugt en vitamin hårmaske op, og jeg var virkelig vild med den her. Og der er honning og hvedeprotein i den her. Så den var, jeg ved ikke hvorfor jeg har tænkt mig at vise jer det inde i. Det var bare sådan en hvid masse, som du skal have i. Hvor lang tid var det? 3 minutter sådan cirka. Så jeg har puttet den her i, sætter det op med en klemme, så det ikke kommer under vandet. Og så vasker jeg egentlig bare min krop imens, og skyller det her ud, og så er det egentlig det. Så jeg bruger den her 1-2 gange om ugen, og den er rigtig god, og jeg har brugt den her sådan siden august cirka. Den holder lang tid, vil jeg sige. Det var en hårmaske. Den fugtighedsgjorde mit hår, så jeg synes, at det er fint. Jeg er ikke så kritisk omkring mit hår, fordi jeg går ikke sådan mega meget op i det. Jeg kan godt lide at farve det og prøve at style det en lille smule. Men det var en hårmaske, det var fint. Den udtørrede ikke mit hår eller noget, så den her den er rigtig god, synes jeg. Og igen, jeg er ikke så god til hår. Så. Og så har jeg Matas Natur Sukker Body Scrub med goji-bær og økologisk aloe vera. Og den var speciel, fordi det var en sukkerscrub og ikke en saltscrub. Igen, den er tom, Elisabeth. Men den er hvid, og den er ikke lige så grov mod din hud, som en saltscrub vil være, fordi det er sukker. Men den her, den er bare uden på ben og uden farvestoffer, uden parfume, så den er rigtig god mod din hud, så du ikke sådan få parfume ind i din hud og sådan noget, fordi det kan jeg faktisk ikke så godt lide. Jeg vil rigtig gerne ud af det der parfume, egentlig. Det er noget, jeg sådan har tænkt over, at det er faktisk ikke særlig godt for din hud at putte det der parfume i. Det ved jeg ikke, om der er i den her. Jo, der er faktisk parfume i den her, så det er lidt ironisk, jeg godt kunne finde på at købe den igen. Men jeg ved ikke, om det er det samme for hår, som det er på krop, det ved jeg ikke. Jeg kunne godt finde på at købe den her igen, fordi jeg synes faktisk, den var god. Men jeg ville dog ønske, at den var lidt mere eksfolierende, end den er. Så det er lidt der, jeg er med den her. Og den sidste ting, det er skrabehoved, jeg endelig har brugt op. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg går langsommere igennem de her skrabehoveder, der er for Venus Spa Breeze, end jeg er med de almindelige skrabehoveder fra Venus. Altså dem uden det der sæbe på eller sådan noget. Men jeg elsker de her Spa Breeze, fordi jeg kan bruge dem uden barberskum, og jeg synes bare, at det er et ekstra step at bruge det der barberskum, så vil jeg hellere have dem på, selv det der sæbe på selve min skraber. Det fugtighedsgør min krop på samme tid med, at der er shaving gel på, så det kan jeg godt lide. Hvis du vil gerne eksperimentere med dine skrabehoveder og sådan noget, så kan du købe dem her for Spa Breeze. De er ret gode, synes jeg. Jeg ved ikke, om jeg har snakket hurtigt i dag. Det har jeg. Eller har jeg faktisk så mange ting? Jeg synes, jeg har haft mega mange ting, men det havde jeg nok ikke alligevel. Ellers har jeg bare snakket hurtigt og været grundig, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg nogle gange tager så lang tid om det. Det er nok fordi, det snakker sådan her bagefter. Det er nok det. Det var alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Og hvis du har nogle yderligere spørgsmål til nogle af de her produkter, så stil dem ned i kommentarerne. Jeg vil altid svare på dem. Jeg prøver i hvert fald så godt, jeg kan. Så jeg håber, du kunne lide den her video. Hvis du kunne, så husk at give det et like. Det betyder rigtig meget for mig. Og så følg mine sociale medier i mine indslag. Der kommer lige om lidt. Og der vil være en masse links og produktnavn og brugernavn og sådan noget nede i min beskrivelsesboks. Og en links til alle de videoer, jeg har snakket om. Og så håber jeg bare, at du har det rigtig godt, indtil vi ses igen i min næste video. Hej hej! Den cremefarvede hernede, den har jeg brugt op for 1 eller 2 måneder siden, eller sådan noget. Jeg elskede den farve virkelig meget. Den her, den brugte jeg op i min anden opdatering. Det var sådan en lys grøn farve. Den her lilla farve, den har jeg ikke brugt særlig meget. En lille smule på min nederste vippekant, ligesom den blå.